Mit navn det er jo Erik Loft, og jeg driver Tipsmark Maskinstation. Jeg er jo 3. generation. Min far han startede jo i 69, og så er jeg jo lige så stille overtaget det. Vi er jo så en landbrugsmaskinstation med måske 10% entreprenører og resten landbrug. Til selve gård, der hører jeg 100 hektar til, og så er jeg jo lejet 700 hektar. Udover det, så passer vi lidt pasningsaftaler rundt omkring. Ausumgaard, de er jo i gang med et projekt, der hedder, de skal prøve, om de kan udvinde proteiner af græs. Og det er vi jo kommet med i som maskinstation for at få det græs med hjem og med i det forsøg der. Og det synes jeg er spændende, og det lader til, at det kommer til at fungere nu. Frisk græs, det er jo en eksperiment og en forsøg med at udvinde protein af græs. Vi kører jo med sivihits efter, og så er det meningen, det græs det skal bare være så frisk som muligt. Det skal jo helst være mere end 2 timer gammel. Så en mand han kører ud og snitter og fylder vognen, og så stiller han vognen og tager en traktor og kører det hjem til Ausumgaard, og så kører de ind og udvinder protein af det. Det er sådan, det kører. Det skal gerne være så frisk som muligt. Jeg havde hørt lidt til Krone, men jeg ringede til Claus og spurgte, om han kunne overbevise mig om, hvorfor jeg skulle købe en Krone. Og det mente han jo, han kunne. Og så var han jo op ved mig, og så fik jeg mig forvildet til en Krone snitter. Og det har jeg jo ikke fortrudt. Det gik meget efter at kunne lave en ordentlig snitkvalitet. Og det mener jeg jo lige, at 630 det er Rolls Royce inden for det. Så der tør vi nok godt udfordre de andre. Jamen, jeg har jo 2 Krone 630'er. Det er jo, jamen, vi kørte jo en anden mærke ind til jo. Og der var jo også smal indføring på. Og det var jeg ved at arbejde lidt i, men der var jo ikke rigtig nogen der tog dem hjem. Så det var smal indføring og snitkvalitet. Det var det, der gjorde. Jeg har jo en Krone storbalpresser og Krone butterfly. Vi er jo nok en 8-10 fastansat og lige så mange løs, der kommer og hjælper. Mange af de gamle medarbejdere, der kommer og hjælper. Og dem kan vi jo ikke undvære i sæson. Så det er vi glade ved, alle de løs, der kan komme og hjælpe os. Jamen arbejdsområdet, jamen det er jo, vi vil jo helst nærområdet. Det er bedre at være i nærområdet, end at skal køre 50 km for at komme til en kunde, og så have dem, der er tæt på os. Så vi vil jo gerne være i nærområdet. Servicen for Krone, den er jeg jo været godt tilfreds med indtil videre, så det kan vi ikke klage over. Nu kan vi ikke sige, at vi har mange nedbrud. Altså vi har været voldsomt godt tilfreds med Krone-produkter indtil videre. Og når vi skal have hjælp, så føler jeg, at de er hurtigt til at komme og hjælpe os, få os op og køre igen. Så det er vi godt tilfreds med.